Hvem er jeg? Jeg er Jens Madsen og er lastvognschauffør ved Iben Nielsen Transport. Og har været det i 43 år. Ikke for ham, men det var en ren tilfældighed, at jeg kom til at gå på arbejdsløs, og så tog jeg lastbilkort, og så har jeg været det i branchen siden. Jeg kører det, man kalder old school. Jeg kører åben trailer på hele Norden. Nord-Norge, Nordsverige, Finland, Danmark. Nu har jeg kørt i alle biltyper i verden snart. Men som jeg siger til Ibe, det er jo, at Iveco, det er det, vi skal have. Det er den bedste bil for mig at køre i. Så er det godt i en, og komforten er i orden. Det er lækkert. Man skulle forvente, at den kommer til at gå lidt længere på literen end den gamle model, jeg har. Så det er min forventning til den, simpelthen. Og så at den kører fejlfrit jo.